Hej YouTube, hvorfor er Kittens? Jeg spiller Prisma. Og jeg lægger nok rigtig meget. Det må jeg virkelig undskylde. Men ja. Det er 1. januar, og ja, det er skønt. Så ja, jeg vil se, ja, men, okay, så jeg har ikke våben. Jeg tror, jeg går hen og miner, så ja, det gør jeg så. Så ja, gør jeg. Ja, så er vi derhen, og ja, jeg tror, vi skal have iron og gold og alt muligt. Alt, som vi kan få til overhovedet muligt. Sådan der. Allerede iron og gold. Cool. Diamonds for hobbit. Jeg er utrolig heldig. Og så er der også en lapis, der siges. Og way there, small diamonds. Oh my god, I'm lagging. Nu må virkelig undskylde, jeg lagger. Det skal ikke ske igen. Vi må bare dislike, hvis I synes, jeg lagger. Ej, vent YouTube, jeg ser, om jeg kan ordne det. Hej. Okay, hej YouTube, så er vi tilbage. Jeg tror ikke, jeg kan gøre noget. Så I må lige leve med, at jeg lægger meget. Det må I virkelig undskylde. Faktisk er jeg alt det her. Ja. Jeg har faktisk ikke rigtig så meget skrevet. Men ellers, I må undskylde, at jeg ikke filmede i går. Ej, hvor er det her, jeg sagde. Wow, det må I ikke undskylde, jeg lavede. Bare dislike alt det der. I må gerne. Det var helst ikke, men bare gør det. Og bare skrive uden kommentar. Jeg vil desværre ikke gøre noget. Pause. Så kan man vise det. Yay, emerald! Emerald. Men ja, i hvert fald, der er link nede i beskrivelsen til, hvad serveren hedder. I hvert fald, den hedder Mindtime. Hvis I ikke gider at gå ned i beskrivelsen, så kan I, det er Mindtime. Det er Mindtime, .com. Hold da. Ja, det er Mindtime.com, og det er dejligt. Dejligt at spille Prison. Ellers tjek S. Sunday ud. Han spiller Jailbreak. Det er sikkert det samme. Ellers er det Prison. Det kan faktisk godt være det Prison. Men i hvert fald, der er også linket i beskrivelsen til hans kanal. Så tjek ham. Han er rigtig sjov. Okay. Ja, den kan vi beskrive sådan til Best Sundays kanal. Jeg bruger ikke headset nu. Det gider jeg bare ikke.
Hov, jeg har glemt at tale højt. Det må jeg undskylde. Hvad skal jeg gøre? Jeg taler højere. Men jeg er glad for, at jeg ikke lægger lige så meget som Minecraft episode 1. Så vil jeg nok ikke se det. Jeg tror, vi skal have et par stack sten. I sten, der kan du sælge en stack. Jeg tror, det får $100, eller sådan noget lignende. Ja, altså jeg har spillet det før, og jeg spillede det i december måned. Der fik jeg sådan en golden chestplate, eller hvad man kan sige, eller hvad man kan sige, eller den kunne have fire protection, så der kunne jeg godt komme til Black Market, hvis jeg ville, fordi der er sådan en lava vej til Black Market. Men nu kan jeg, altså, hvis jeg lige ser her, hvis jeg skriver skråstreg warp, BM. Så står der, you do not have permission to use that ward. Det betyder, at jeg ikke må bruge den ward endnu. Jeg tror, jeg skal komme lidt højere. Jeg tror, jeg skal komme lidt højere rank op. Så må jeg gå. Jeg håber virkelig, det er sent ward. Det kunne være dejligt, fordi at koster 50.000, ret dyrt, men når man kommer til Black Market, ikke, så kan du snyde folk så hårdt. Det er helt utroligt, hvor meget du kan snyde folk. Så var jeg bare med i random. Ja, men ellers så send nu vi. Nej. Rigtig hyggeligt spil. Prøv det. Prøv det. Det er rigtig sjovt. Minecraft, ikke? Det er ikke noget. Det er bare en server. Så skal I bare lige vende jer op, når I kommer hen. Så står der prison. Og så er det sådan sådan noget. Og så er det sådan noget, der er foran sådan et ur, eller hvad det hedder. Wow, der laggede jeg, det må jeg undskylde. Det må jeg undskylde. Det håber jeg ikke skal lide. Det ville ikke være så godt. Nej, ikke meget. Jeg har ikke så meget at snakke om. Det er det, der er kedeligt med videoer, det er, at man ikke har noget at snakke om. Det er også det, der er svært ved at lave videoer. Jeg gør altså mit bedste for at lave videoer. Jeg gør det så godt, jeg kan. Jeg kan finde ud af så meget, som jeg tænker. Min fætter hjælper mig også meget. Men ja, forresten, jeg har fået ændret navnet til Warp Agents. Så ja, vi hedder Warp Agents, men jeg kan lige vælge... Men i hvert fald, ja, man søger efter Oscar Bobo 123. Det er det, der er mere nødvendigt. Det er simpelthen bare så meget. Nu tror jeg bare, at jeg vil grave lige ned. Nogle gange, så skal jeg bare lige grave ind. Lige derinde, der er en flugstående. Lidt skidt. Og andet. Nu tænker jeg, at det er gældig. Altså, man skal bare hugge alt det her, selvom det er kul og lapis og sule, sådan. Det er ikke dyrt, men altså, du får penge for det. Det er dejligt. Det er derfor, jeg gør det.
Så hellere lidt penge end ikke nogen. Dammit! Nå. Jeg tror, vi går hen til spawn, og så... Ja, så brænder vi noget af det. Så, ja. Jeg skal forresten også lige tjekke, hvor mange penge jeg har. Find money. 15.000? Nej, 1.000 gange. Så er jeg sgu da, walk C. Er det så blevet resettet? Det er det sgu da ikke! Jesus! Forresten, den her, den er til min storebror. Det er det så ikke nu. Eller det er okay, er det ikke. Men nu skal jeg bare hen til Black Market. Wow, undskyld. Jeg må virkelig undskylde, at jeg lagger for meget. Det er et eller andet sted herinde, hvor der står Hardway. Der. Der står der. Hardway to Black Market. Men nu er det. Hvad fanden? NEJ! Jeg har sgu da fire protection! Åh nej, det er det jeg havde med det her. Øj, man. Hvad da? Jo, jeg tror det er kæftet. Lys, hvad fik jeg det ene om? Den var der. Det er lige enige om. Det er nok kedeligt at se mig her. Jeg plejer jo det her nye, der står der. Jeg kaster ting ud. Der står en person, der kaster ikke ting. Kom der lige en enchanted island axe. Jeg har jo spillet det før, og så har den nogen bare ikke taget nogle af mine ting. Det er sgu da dejligt. Så er det bare en masse ting. Mush. Mush. Nå. Tror jeg, at vi lige skal hen til Minecraft. Og så skal vi lige bruge en halv pickaxe. Og jeg tror forresten, at jeg kan skabe. Ja. Så lige jeg bruger den her pickaxe, og så stopper jeg. Må undskyld, hvis jeg ikke kan tale så højt af den. No. Nu må jeg lige bare fordi det er nyårsaften i år, og jeg er så ret træt. Koldest, det skal man få. Det er bare godt. Nu er morgen.
bare skrive noget i beskrivelsen. Nej, nede i kommentarerne skrive. Skriv det, jeg har lavet nytårsaften. Skriv, om I har haft det sjovt. Hej til jer. Undskyld, jeg bander. Giv mig et undskyld. Undskyld, jeg sagde. Så skal jeg resten se, hvordan jeg har været med YouTube. Fordi det plejer bare at gøre, jeg plejer bare at sidde og bande med den. Men tilbage til. Det er et godt tidspunkt at stoppe på. Og jeg får resten af mit skin. Det skal vi jo også lige se. Det er mit skin. Ja. Så det var sådan set i dag, YouTube. Hvorfor kan du skrive op? Ja, vi ses. Hej YouTube, vi ses. Hvorfor kan du skrive op? Hi hi. Hello. Hi hi.